Fargård de nummer 4. Delfinstuder, Semsal mit Indiana. Det er vildt med noget. Der vil jeg lade sige det mig ikke. Nej, jeg synes ikke, at den på. Nå, se på, men du måske prøve ikke, at hun tider. Det er meget fisk på det, så. Og 63 punkt for det stat nummer 2, Karin Jampen. Non, non, allez, il a fait son faux galop. Là, c'est dernier. Il va se faire avoir.